AAA production. Präsentier! Profis an! Ah, sing dig det i dag. Hvad sagde der en lyd, der løb noget efter? Hey, vent! Jeg har brug for fik! Ej. Kom nu! Sex! Hej! Ja, hej. Altså, jeg har ikke brug for lidt sex, altså. Hvad vil du med det? Ej, altså, jeg har bare brug for pik. Luder. Hallo, jeg betaler jer. Hey, her er nogle penge. Tak. Jamen, så kan vi da godt komme tilbage. Se. Hej. Luder, du ved godt, du skal gå her og tænke om pik. Ej, altså, jeg er bare så liderlig. Kom nu. Hey. Luder. Hey, jeg har brug for pik. Sex. Luder.